Det I gør for at spotte lagen, hvad allerbedst, starter med at bruge kode Tonsa Aktionshop. Så jeg har et rimelig godt udgangspunkt. Laver man en lille dans lidt. Den virker altid. Så gør man sådan der, og så siger man hamdala, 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 dab, dab, dab. Men det gør man lige. Det er et ritual. Det skal man gøre. Det skal man gøre for at spotte de bedste lagmærer, der er. Men nu skal jeg lige vise jer the secret of creme de lille creme, creme, creme af lagmærerne. Husk at klippe det her til jeres forældre og sige, hallo mor. Jamen, jeg kan bare spotte lagmærer. Jeg vil gerne have hans øjne. Så kan I se. Så kigger vi lige på mappet. Jeg kan lige se på mappet, om jeg kan finde lagmærer inden. Man kan jo godt se lagmærer her på kortet, jo. Kigger lige her. Okay, jeg har fundet en lama. Kan I se lamaen? Jeg skal lige kigge over på min hake herover nemlig. Okay, jeg er klar. Se, der er en lama her. Kan I se en lama? Jeg spotter en lama her. Jeg lander direkte på en lama. Så skriv et i chatten, hvis I kan spotte lama. Let's go! Easy lama spot. Så er det, drenge. Hamdala, hamdala. God tonse. Det er derfor. Sagde jeg det? Jeg så det. Jeg så det direkte op fra bussen af. Altså, tror ikke på mig? Skal jeg gøre det igen? Det er min lillebror, det her jo. Det er min lillebror, Oliver. Nej, kom så, Oliver! Nej, det er bare kukyr bagved nu, hey. Det har man hørt om før. I starten var vi 100. Men er han din bror? Ja, Oliver, han er min bror. Wow, wow! Jeg kan ikke sange. Wow, wow! Ja, I kan prøve at spørge Oliver og spørge om Tonsa er hans storebror. I tænker sikkert, ej Tonsa, du var bare heldig for at spotte en lama. Så vi gør ritualet igen. Hamdala, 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 item shoppen. Tonsa, dab, dab, kommer vindgame, og så spotter jeg en igen. Vis din anden skærm. Det går jo ikke, hvis I ser mit hack, jo. Du mangler at danse. Shit, jeg mangler at danse. Nej. Ja, ja, godt. Hamdala, hamdala, hamdala. Sådan der. Og så finder vi lige en lama. Kigger lige på kortet. Jeg scanner lige kortet. Det er Misty, Vita, Lazy. Og så kigger jeg lige over hurtigt. Så kigger vi der, okay. Ja, okay, der er en lama der, okay. Kun af, okay. Jeg kan se helt derovre der, helt derovre på mappet derovre. 2000, okay, fint nok. Jo, jeg har fundet en lama der. Kan I se den? Der er en lama der. Er det en lama? Nej, det er en stabil. 500 ping, ja, det er snyd. Det er bare mit hack. Hov, hvad var det? Der, hvad er det? Hvad er det? Du er legit ulækker. Vi kan se igen, eller hvad? Prøv igen. Okay, sidste gang. Hamdala, hamdala, dab, dab, kode tonse. Jeps, dans. Fuck, du er bare heldig. Ja, ja, jeg er bare heldig. Det virker ikke for mig. Kan være, fordi jeg ikke bruger din kode. Præcis, Romeo. Præcis. Jeg sopper måske, hvis du gør det. Det er ritualerne, man skal gøre hver gang inden turneringen. Og hvis jeg siger sådan inden cash cup, så er jeg sådan, okay, jeg skal finde en lame af det her game her i sidste game. Hamdala, hamdala, dab, dab. Og så... Og så skriver jeg lige min kode, så har jeg lige min kode, og så koder jeg lige ind. Der er bare noget med kineser, lige præcis. Så lad os lige scanne kortet igen. Jeg kan nemlig se lamaerne, man kan jo se lamaerne gennem kortet. Og så imens jeg kigger der, så kan jeg lige kigge over på mit hack. Ja, okay, hack, confirm. Jeg tror det var en lama, jeg lige spottede. Ja, det var det. Jeg kan ikke spotte to lamaer, der er en lama her, der er en lama lige der. Kunne I se den? Der var der en. Her jeg er ikke høj nok op til at se, om jeg kan finde en mere. Der er sgu en mere! To lamaer! Min hack virker! Der er no way, min hack virker! Jeg er den bedste lamaspotter. Der er actually no way, du er så heldig. Jamen drenge, jeg fortæller jer. I kan jo se, jeg kigger op fra bussen, og så kigger jeg bare ned. Så er der en lama. I siger stadig, jeg er heldig. Okay, i den her gang, der kan vi godt lave uden hack. Skal vi gøre det? Den her gang gør jeg det uden hack, okay? Og jeg må ikke bruge hack, vel? Jeg bruger ikke hack, okay? Jeg kigger ikke på mappet. For det er også snyd, når jeg kigger på mappet. Jeg ved, hvor de er allerede, inden jeg flyver. Nu er det bare kun øjnene, no ritual, noget kogetonse lige nu. Det kan være, at jeg laver en YouTube. Skal jeg lave en YouTube-video med, hvordan jeg gør det, eller hvad? Kan I se, hvad der kommer frem her? Lo, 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 lo. Lo, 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 lo. Er det bare coincidence, eller hvad, boys? Coincidence? Fylder 21, lad os gå, rebel. Nå, lad os gå ind og se en ven igen. Jeg kan heller give alle mine tips ud, jo. Det er ikke bare sådan, jeg bare kan give mine tips ud til højre og venstre. Husk at smide sub til min YouTube-kanal, så kan det være, at jeg laver en tutorial på det. Okay.